Så var jeg ellers i gang. Kom nu, mand. Sådan. Jeg synes, det er så regnet. Jeg skal sidde op til det her. Det må jeg sgu meget ud. Det er så nu her. Det går, du sætter helt over. Tak. Totalt suveræn. Ja, du er ligesom mig. Det knald, det er vi enige om, nu er udværet. Ja. Hvor fedt er det? Helt ærligt, Philip. Det er lige sådan. Hvor er vi henne nu? Lige midt i det. Lige der, hvor det er. Der slår ned. Så du det? Slår ned i tankstationen? Nej, det så jeg ikke. Øj. Cool. Du kan mærke det der, ikke? Du kan mærke tryk, og vi er indenfor. Slå ned over tankstationen. Det er oversvømmet. På kigge ned i stationen. Vi er skybro nu. Hold da kæft, mand. Ja, altså. Jeg tænker mig selv, at blive oversvømmet. Det kan jo faktisk risikere, at man får at vide, at man ikke må gå hjem. Ja. Jeg kan huske en gang, det var den her orkan i 99, og den der skal slås ned med sammen, og ikke ind over det der. Der er bare det musik, du har rundt med en ren antenne og en mobil. Men vi står nede i tankstationen, mand. Er strømmen gået hen? Ja, vi skal også rejse til København, men toget Er strømmen gået hen på grund af, at det kom ned i tankstationen, mand? han er lige ved at finde en ny forstærker. Prøv at se center. Ej, Prøv at se center. ej, der er søer inde i centret. Ej, hvor vildt. Hvorfor blev vi ikke hjem? Fordi vi vil i byen. Ja, jeg elsker Det er da også festligt, det her. Jeg skal have en kopi af det der. Jeg væk. Hvor fedt! Jeg skal have en kopi af det der til. Yes. Vi er enige om, der er knald på nu? Ja, det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Det er det, man kalder skybrud. Jeg er så færdig, mand. 2, 3, 4. Ja, 5-6 km væk. Der er også stemme. Hvor fedt. Det var lige over os. Ja. Vi står lige det sygt nu. Hold kæft, hvor sygt. Ja, der er rimelig god gang inden, ikke? Ja. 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 Det er sindssygt. Og der er ikke rigtig muligheder for, at det bliver mindre. Ikke lige foreløbig. Bortset ind i selv. Shit.
kæft, det drømmer bare ind også. Kan vi lige nå at smutte med ud, inden du lukker helt? Hold kæft, mand. Det var fandme jernblæst der, man. Jeg er rigtig god. Øj. Held Tak skal du have. Og nu kommer der mere vand igen. Øj. Nå, det var stationen, vi skulle op til. Læg lige igennem den største by nok. Hold da kæft, der var lige et lyn. Det kommer nu. Den kommer nu. Vi mangler klip. Yes. Den lige